Jeg vil ikke gætte med at opprøve den maskine der. Lyntoget bliver kaldt Sølvpilen. En mægtig maskine af stål og aluminium, som igen skal på arbejde. Tidligere om morgenen gør Sølvpilene klar ude på Helgoland ved Svanemøllen i København. Maskinerne varmes op, alt bliver efterset og gjort klar til afgang. Men først skal toget en tur gennem vasketunnelen. Vogn for vogn vaskes støvet fra de mange kilometer af. Helgoland er et lyntogsværksted og Sølvpilens hjem. Overalt er duften af diesel og lyden af værktøj, der arbejder. Og folkene over, under og inde i Sølvpilen. Der kommer han så, lokomotivføreren, og han er ikke alene.
De er altid 2 mand. Der er nemlig et lokomotiv i hver ende, og de skal 2 forskellige steder hen. Lyntoget kan deles på midten, men lige nu følges de ad, når toget kører ind mod hovedbanen, ind under byen, som nu er ved at vågne. Hovedbanegården er fyldt med folk, som skal alle mulige steder hen. En er til S-tog til Farum, en er til Intercity til Korsør, og en er til lyntog til Struer, eller Frederikshavn, eller Sønderborg, eller et eller andet sted midt imellem. De er rejsende på vej på arbejde og besøg og venter på nogen, som de skal følges med ud af byen. Lyntogsrejsende har tit meget bagage og mindst travlt. De rejser nemlig for at komme langt. Train Hansa to Hamburg, departure at 7:15, track 8. Lokomotivføreren kører toget gennem Danmark. Han sidder øverst oppe i sit vindue og hersker over fart og stop. Han ser det hele opfra. Vejret, signalerne, de 2 blanke skinner gennem skove, byer og åbent land.
engang blev sølvpilen født. For snart 30 år siden samlede arbejderne på fabrikken i Nürnberg i Tyskland stål og aluminium sammen til lyntoget. De formede hver del og passede dem sammen til dele, der igen passede i andre dele, og toget blev fra tegning til lyntog, som startede sine maskiner op og kom til live og kørte ud derfra. Lyntoget endnu ikke blevet til sølvpil, men var malet rødt med vinger på lokomotivet. Senere er lyntoget så blevet til sølvpil, men det er stadig det samme lokomotiv og de samme vogne, velholdt trods millioner af kilometer på de danske spor. At køre sølvpil er ikke at flyve højt op i luften. At køre sølvpil er at svæve lige langs med jorden, så man kan se alt det, der er i landskabet. Danmark er ikke et landkort, men et land, du selv er med i. Du kæmper ikke for livet på motorvejens asfalt. Du sidder malig midt i det hele, mens huse og mennesker og årstiden og vejret glider tæt forbi. Den gamle station ligger på Fyn. Den er ikke i brug mere. Nu ligger det hele stille hen. Men pludselig er det som om det hele vågner til live igen. Stationen kender lyden, det synger i sporene, en sølvpil er på vej.
Broerne binder landet sammen. Kolosser af stål og beton bærer sølvpilen over fjorde, bælter og åer. Lem station ligger på længdebanen i Vestjylland. Det hele er ligesom før i tiden, og det virker. Telefonen ringer. En sølvpil er på vej. Det er som om lyntoget og stationen hører sammen, og de klæder hinanden. Toget har været her tusinder af gange før, og alle kender hinanden, selvom en bor på Amager og en bor i Nørre Nebel. Signalerne skal hejses, og det gøres, som det altid er blevet gjort, med håndkraft. Lyntoget kommer fra Esbjerg på vej mod Struer. På længdebanen standser den ved mange af de små stationer. Herover er sølvpilen en slags lokaltog. Og sølvpilen har navne. Kongeåen til Esbjerg, Limfjorden til Struer, Nordjyden til Frederikshavn og Sydvestjyden til Sønderborg. Hele Danmark dækket til og fra og flere gange om dagen. Sølvlokomotiverne, som også hedder MA'ere, kører 42.768 km om ugen gennem sneen, regnen og solskinnet og mørket, og sommer og forår og vinter og høst. Og dagen bliver til nat, mens kilometer efter kilometer forsvinder ind under sølvpilen.
cylindre, 1200 hestes hoveddieselmotor med kompressor og turbotryklader. 8 cylindre, 296 hestes hjælpediesel og strømmaskine. Maksimum 1500 omdrejninger i minuttet. Topfart over 160 km i timen. Sølvtoget svulmer af muskler og sikker teknik. Sølvpilen puster ud på Storebæltsfærgen. Del de to for overhovedet at kunne være der. Alle rejsende spiser og snakker, mens maskinerne lytter til andre maskiner, som arbejder dybt i færgens bug. Nat omkring Sølvpilen. Sølvpilen er på vej hjem nu. Udenfor glider Sjælland forbi i mørket. Korsør, Slagelse, Ringsted og Roskilde. Og så nærmer vi os København Å. Og så er turen slut. Den, som Sølvpilen gør hver eneste dag. 11 lokomotiver, som trækker vognene rundt til os alle og tilbyder os at flyve lavt gennem græsset, gruset og heden og skovbunden. De første lyntog kom i 30'erne, og siden har de bragt os hurtigt og smukt Danmark rundt.